Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag. Velkommen til Smil TV og en ny udgave på programmet Stjerne. Jeg har nu på besøg af Martin, og Martin, du er sanger, sangskriver og musiker. Hvordan blev du det? Ja, det er jo en lang historie, men man kan sige, at jeg er opvokset i et hjem med musik. Musik har altid fyldt rigtig, rigtig meget for mig, og gør det stadigvæk. Så det er masser af melodier og spillet på alle mulige instrumenter fra, jeg var en helt lille dreng, og så har jeg sådan set taget det med igennem hele tilværelsen indtil videre. Men du kan desværre ikke leve af det? Det kan jeg desværre ikke, nej. Det er rigtig, rigtig svært at leve af musik i Danmark. Vi har ikke noget pladeselskab bag os endnu, men håber selvfølgelig for at få det på et eller andet tidspunkt. Og ellers så kan man sige, det vi brænder for lige pt, det er at komme ud og spille en masse koncerter for en masse mennesker, udgive noget musik, er at få en masse oplevelser. Det er sådan set det, der er grundlaget for det, vi gør. Har du nogensinde prøvet at optræde for handicap? Nej, det har jeg faktisk aldrig nogensinde prøvet. Jeg ville rigtig, rigtig, rigtig gerne, og jeg ved, der er nogle forskellige festivaler rundt omkring i Danmark, der arrangerer de her koncerter for handicappet. Så jeg håber, at vi får lov til at spille for handicappet på et eller andet tidspunkt. Hvad tror du så er den største forskel på at optræde på handicappet? Det kan normalt. Det kan nok være lidt svært at spørge, når du ikke har prøvet det. Jamen altså, jeg kunne forestille mig, at handicappet er noget mere umiddelbart end normale mennesker. Og det kunne jeg sindssygt godt tænke mig at prøve at se, hvordan det vil fungere, når der er noget rockmusik i baggrunden. Og så synes jeg også, det ville være fedt at se handicappet, hvis de var rigtig fulde. Eksempelvis, hvordan opfører handicappet, når de er fulde? Er de lige så åndssvage som alle os andre, eller hvad sker der? Nu har du taget en CD med, kan du fortælle lidt om den? Ja, vi lavede den her CD her, den lavede vi tilbage i april, marts måned 2018. Og det er 8 sange, som vi så udgav der i et studie, vi indspillede i Odense. Og den har vi været ude at turnere lidt med her det sidste års tid. Ja, vi har faktisk lige blevet offentliggjort, at vi skal spille på Midtfynsfestivalen her til næste år. Det er jo en festival, som er genopstået, som har været rigtig, rigtig stor i Danmark, som, hvor der er nogen, der er begyndt at se, om de kan få den op og køre igen. Så det glæder vi os også rigtig, rigtig, rigtig meget til. Og så er der noget med, at I også har været med i noget, der hedder Karrierekanonen. Ja, det er jo sådan, at den brugerflade, som Karrierekanonen er et sted, hvor alle musikere de putter deres musik ind, når de har lavet noget. Fordi der er store præmier at vinde. Man kan komme på Sportfestival, man kan komme på, finalen bliver spillet på, så vidt jeg husker, Skanderborgfestivalen. Og der er mange, mange lyttere i Karrierekanonen også. Så der har vi selvfølgelig også sat vores musik ind, for at få den bredt ud til så mange mennesker som overhovedet muligt. Hvis der nu er nogle booker, for eksempel nogle handicapfestivalbooker, ja, der sidder og kigger på det her, hvad hedder jeres band så? Det hedder Mavic. Ja, og vi vil virkelig, virkelig, virkelig gerne spille til en festival for handicappede. Det kunne så man lige krydse den af listen også. Jeg synes, det ville være en fantastisk oplevelse at prøve. Så endelig booker, ring, skriv, gør hvad I vil. Vi kommer meget gerne. Hvad laver du i din fritid, hvis du har en fritid? Jeg laver mange forskellige ting. Jeg har en hund, som jeg går nogle ture med en gang imellem, og ellers så spiller jeg PlayStation. Jeg er sådan en rigtig sportsnørd også, og jeg ser utrolig meget fodbold. Champions League? Ja, jeg er faktisk så heldig, at mig og min lillebror skal ned og se Real Madrid mod Paris Saint-Germain her på tirsdag. Det er min første Champions League-kamp, live-kamp. Okay. Jeg har set en milliard af dem i fjernsynet. Ja. Og som sagt, jeg holder med Real, så det bliver kæmpestort for mig at komme ned og se dem på Bernabeu. Det er også et godt hold. Ja, det er det bedste hold, jeg ja. Og så her til sidst, hvis du kunne få dit allerstørste ønske i verden opfyldt, hvad vil du så ønske dig? Det er selvfølgelig lidt kornigt at sige, men altså, fred er jo altid det største ønske, man kan have, synes jeg. Men hvis vi kigger sådan rent perspektivsmæssigt på det med musikken, så vil det selvfølgelig være at kunne slå igennem og på et eller andet tidspunkt kunne leve af sangskrivningen og det der med at komme ud og optræde for folk. Det brænder jeg sindssygt meget for, og det giver mig en masse energi, og det gør mig glad. Så det vil nok være det.
Men det vil jeg bare sige, tusind tak, fordi det er tid og lyst til at kigge forbi os. Det var så lidt. Jeg vil lige sige, inden at vi slukker, så har jeg en lille gave med. Og den står lige herovre. Fordi vi er jo... Først har jeg lige taget sådan en t-shirt med. Og her kan jeg lige gå herover. Så har vi fået lavet det her til jer. Vi er jo fire i bandet. Og der er lige nogen, der har sat nogle krusiduller. Krusiduller hedder det vist. Så den kan I hænge et eller andet sted. Og det der var lige der, kan jeg se. Det er mig, der er der, og mig, der er der, ja. Yes. Og det her, det er Henrik og Thomas og Nis. Ja. Og hvis, som sagt, hvis I ikke gider han hængende, så kan I altid putte den i brændeovnen. Den kan I sikkert tænde op med et eller andet. Okay? Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag.